Hej, velkommen til unboxing med Emil. Jeg købte en gave, men nu, jeg gjorde det sgu igen. Det der, jeg ved ikke, jeg stener helvede til med at uploade de der videoer, tror jeg. Fordi, ja. Men, det er sådan et flot tæppe her, jeg har købt. Og nu får jeg ikke lige lov til at se mig pakke den ned. Men sådan ser det ud. Jeg kan lige folde det ud i det mindste. Det kan I få lov til at se. Det er fra Magasin, kan jeg fortælle. Ja. Sådan her. Ja, det er lidt ærgerligt, at I ikke fik set mig pakke noget, for det var sådan en stor gave. Jeg tænkte, det var lidt spændende. Men jeg kan lige i det mindste fortælle jer, hvad det andet er at træde på. Lægger det lige ud. Ja. Tænker, det er måske meget godt at have et tæppe her. Så hvis det er lidt koldt om morgenen, for eksempel. Ved ikke, om kan I se. Det er lidt flot, det er lidt flot. Det var, altså det er et godt, ganske udmærket tæppe, vil jeg sige. Jo, helt sikkert. Det giver noget. Tog helt sikkert det. Noget til rummet, det tæppe her. Nå, tusind tak fordi I kiggede med. I må hjertens gerne like og subscribe. Ha' det rigtig godt. Hej hej.